det er sådan, at denne skuespiller hele livet igennem har været fascineret af Schopenhauer. Shakespeare og Schopenhauer, det er hans to store ting her i livet. Schopenhauer har engang sagt, den tyske filosof, når man er ung, så har man hele livet for sig. Når man bliver gammel, har man kun døden foran sig. Udgangspunktet for ham er jo den her totale isolation og totale ensomhed. Han har jo også selv valgt den. Han har valgt aldrig at færdes på gaden mere. Aldrig gå ned. Han har en værtindens pige, datter, som er 8 år, som hedder Katarina. Hun køber ind for ham hver tirsdag og fredag. Og kommer så af middagsscenen, hvor hun kommer med det, hun har købt til ham. Og hvor han så underholder sig med hende. Han har ligesom sagt verden farvel, om jeg så må sige. Men han siger også et sted, vi siger, at vi ikke har brug for nogen. Ingen kommer også noget ved. Men det er jo ikke sandt. Det er jo ikke sandt. Vi har brug for nogen. Det er også et alderdomsportræt, kan man sige. Hvordan er det at blive gammel? Jeg ser ham også lidt som fanget i sin, egen ensomhed. Det er også nødvendigt for ham at tale og tale hele tiden for at bekræfte, at han er til. Hvis jeg siger, jeg taler, altså er jeg. Men han er, Gud, hvor er han fascinerende. Altså.